Det er der, når man sidder fast i ting. Ja. Alt, hvor man løber forbi, det hænger man fast til. Ja. Jeg har virkelig bare ikke fået lov til at dræbe noget endnu, Speedy. Du tager bare alle sammen. Ja, yeah, sgu da. Flyt dig nu kontorstolen, mand. Jeg får selv den der papkasser. Altså, det er bare, jeg hjælper sgu da bare så godt, jeg kan ved det her. Ja, der var det der med de der, ja. Jeg vidste det, det kom på et tidspunkt. Jetpack. Jeg kan godt lide, at vi alle sammen står bare med pistoler. Og ingen rører ham. Yay. Ej, ikke jetpack. Jeg ved ikke, hvordan man flyver. Jeg har controller sat til, heldigvis. Så, jeg tilfører bare til dig, Steph. Okay. Måske kan jeg finde ud af det. Take out. Nå, det er ligesom et fly. Hvordan skyder man? Det står der. Hvad var der? Ja, jeg har fundet det. Altså, hvordan låser man sig på de der motherfuckers? Det gør den selv. Ja, okay. Det gør den automatisk. Jeg flyver under dem. Det er også en god taktik. Come on. Hvor er han henne? Er han længere op? Han er deroppe. Ja, vi lå. Ej. Hvorfor fanden ser det sådan her nu? Jeg havde ham lige. Jeg synes, min netklub ligner lort. Wow. Jeg var lige ved at blive ramt. Hvor fanden er han henne? Sådan er jeg fik ham. Speedy fik ham, ja. Er det bare mig, der skal lave alle arbejdet? Hold nu kæft, man. Motherfucker. Nej, I er bare flået væk. Jeg prøver at tage den her helikopter. Altså, hvis Asger han har været med, så har han flækket hele lortet i stedet for. Jeg sagde, at vi skulle have Asger med i stedet for. Han har flækket hele lortet, ligesom mig. Nej, jeg skulle da gjort et godt stykke arbejde. Det har jeg også gjort. Jeg havde sådan set intet gjort. Og det er her, vi skal ind. Ja. Hop nu ind. Hvor du langsomt, synes. Hvor fanden, hvor er I henne? Op på taget. Lang væk. Nå, der er I. Du skal trykke på G, når du, før du lander. G. Kasper, har du presset G? Ja, det har jeg. Hvad skete der? Der kommer Kasper og fyrer ind i muren. Oh my god, nu har jeg ondt i hovedet. Han kommer ud af det lort her. Sådan der. Det var bare sjovt. GG. Nå, jeg har bare taget hjelmen af. Ja. Svedperler og render i panden på mig. Jeg kan godt lide ved jer, der ligner jer en dreng. Hvis tøsegrin var det, ja, jeg tror det var Kaspers. I er vist ikke færdig med at grine ud. Jeg kommer! Det er sgu for helvede. Jeg ligner en dreng ved dig, Steph. Jeg har fregner. Nå, Kasper, du er blevet til en pige. Okay for mig. Det er der en, der sagde, at du er en pige nu, foran at du har pigekrig. Det var mig. Det gør ikke noget, vel, Steph. Så har vi noget at lege med. Jeg tror ikke, jeg har lovet. Det er Steph, der er kone i forhold med Nikolaj. Nej. Det er mig, der er fruen. Ja, det er det, jeg siger. Nej, du sagde så konen. Du er konen. I gift. Trophy. Bronze. Og silver. Ej, Fantinho! Nikolaj, du gjorde fandme godt stykke arbejde, ligesom de andre. Nikolaj, that's it, just den fejl. Vi fik 20. Jeg fik 20. Eller, vi fik 20. Ja. Dejlige penge lige ned i lommen. Penge? Jeg fik 223.000. Ja, det er altså ikke det der, det er penge. Det er en lille chat-penge, måske. Ja, ja. Jamen, tak for penge. God dag. Kan jeg komme her, du prøver at slå mig. Kom så, slå mig ned. Kom, slå mig. Jeg skal nok kunne ramme. Kædereaktion. Nå, vi er alle sammen røger. Eller, jeg røger i hvert fald ind. Det gør jeg alle sammen. Jeg har ikke en del af... Nå, jeg inviterer lige. Kan jeg lade være med at slås derude? Det er da bare sjovt. Jeg kan godt lide, at jeg har det der juleoutfit der på. Nå, Steffen, kom. Jeg ved, hvor vi skal ind. Det vil du ikke en ski om. Det ved du ikke en ski om. Den her bunker, den kan jeg godt lide at bruge på folk, der prøver at gemme til GDK. Det er fucking tilder, der ikke er plads i den. GDK? Ja. Ja. Crew. Det er crew, det er fucking oh, er fyldt. Nej, jeg sletter det hver dag, ved du hvad? Jeg har lige slettet, hvad hedder det, rullet op i det i dag. Og der kiggede jeg 8, og så opdaterer jeg halvanden time efter eller sådan noget, og så er den fyldt igen. Ja, så er det fandme skal vi i gang, eller hvad? Yes. Steffen, hop ind i min.
En, der er flottere. Men der er også bedre, hvad hedder det, luftmulighed herinde. Ja. Man får luft i håret. Ja, så er det bare den farve, eller det tint, den har på, det er bare så flot. Ja, jeg elsker det der hentai. Hallo, hvor er den der ting der, vi skal hente? Ja, der er ingen. Hallo, må jeg komme ind igen? Der skal være en ambulance, jo. Hvad fanden stil det er? Ambulancen er på vej, jeg kan høre den. Ja, Kasper er død. Hvorfor gjorde du det, Kasper? Ja, fordi han fløj rundt, mens han stod oppe på taget. Wow. Jeg kan høre, den kommer nærmere. Jeg kan høre, den er i nærheden, men jeg ved fandme ikke, hvor den er henne. Den gemmer sig, det er lort, mand. Jeg kan jo sgu ikke høre nogen udrykningstegn. Jeg kan heller ikke høre noget. Tror du, den er under jorden? Hey, French people! Your ambulance sounds like if you're having a threesome! Hvad fanden? Kasper, hænder den op, det er et røveri. Jeg kan se den. Kan du se den? Jeg har den. Hvor er den henne? Jeg er på vej hen til den. Så er der bare også to her, der løber uden noget som helst. Nå, den er under der. Ja. Nå, må vi gerne komme med? Det er jo klart, det er mig, kommer. Ja, ja, så hop den. Jamen, vi står jo ovenpå. Ja, I skal bare op noget motorvejen til os. Jamen, så dør vi sgu der. Nej. Nej. Kom. Måske hvis jeg kører dig over, så dør jeg måske. Hop ind bag. Ja, ja. Se, hvor meget det går. Ej, luk døren, tak. Det trækker herinde, hva? Prøv at hjem. Ej, Kasper, det er sådan en lille rum. Hvorfor kan vi ikke røre? Skal vi gå ud om langsomt, eller hvad? Ja, vi er failet. Ja, det er selvfølgelig et problem. Vi skal have den væk derfra. Så kom. Det vil du ikke en ski om. Vil du ikke en ski om? Eller jeg er ikke med i den der gang. Det var jeg heller ikke før nok. Er du ikke invited? Nej, jeg måtte ikke. Hvorfor ser vi det her? Tak. Det var det ikke. Hej, jeg er Lise på 11. Jeg er stor fa-fa-fa-fa-fa-fa-fan. Kæft, mand. Stor fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fan. Har I efterladt os? Ja, sgu da. Nå. Fuck nogle taber, mand. Skal vi ikke bare lave pølser? Jo, det jeg kan høre noget. Jeg fløj herhen. Lad da være med at efterlade os. Hvad laver I her? Kasper. Hvad er det, du gør med min bil? Min cykel! Min cykel! Jeg er på vej op til jer. Cykel! Hvor er ambulancen henne, Nikolaj? Jeg er på vej hen til jer. Ja, ja, men... Nå, okay, du var dernede, okay. I got it. Ja, yes. Du har fucking Steffens bil op, og... Steffen, prøv at se, han har fucking din bil op. Nå, ja. Kæft for dig, dog. Det kan jeg fucking op. Jamen, jeg dør jo. Crash. Nej, du står... Hallo, kan I lade Steffen være? Han nævler, han er ude i vandet. Ikke være så onde. Så er det væk. Må jeg panser. Skal sgu ikke dræbe ham. Man. Jeg tager kigger alle sammen. Vi kickers. Oj! Jeg er død. Hvad fanden laver du, Asger? Jamen, jeg gjorde ikke noget. Hvis den her ambulance, den fucking rører ned i vand, så smadrer jeg. Hallo, jeg dør nu. Hvor er du henne? Ikke i den her ambulance. Hvorfor dør du? Fordi jeg hænger fast i en fucking cage. Fuck, der er mange politi. Hvad sker der? Jeg kan bare stille og roligt gå derned, fordi jeg har været død. Åbenbart. Ja, åbenbart. Skal vi gå ind igen, eller hvad? Jeg tror, der ringer piger. Nej, det er pludselig ikke. Hvad er det, I har gang i? Ja, hvorfor ikke herhen? Put. Nej, hvad vi har gang i? Ja, vi dræber da politiet, vi skal da ikke dø. Åh, jeg hader de panser, seriøst. Du er ikke mere. Wow. Så er det slut. Hallo, I skal jo snart komme herhen til mig. Der er 4 deluxe, der skal stjæles. Jeg kan ikke tage alle sammen. Nej, jeg kommer. Jeg er herhen, din ged. Kunne du ikke have taget de andre med? Altså, jeg står nede i bunkeren. Altså, hvordan fanden kommer man ud af garagen, Nikolaj? Kør i bilen. Ja, jeg kører i bilen. Jeg kan ikke komme ud. Ja, og Steffen, jeg kommer og henter dig om 2 sekunder. Jeg kan altså ikke se, hvor vi skal hen. Klik op til en gul. Se Raypoint dog, så. Kan du ikke se en gul? Overhovedet ikke. Jeg er ikke med i det der. Nej, jeg skal bare se Raypoint. Hvad er for en af Deluxo? Det er den der kan flyve. Okay. jeg kan ikke tune bilen herinde. Du skal også køre respiraten. Ja, men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme ind i garagen. Din bil er en glitch, jeg bare sagde. Kasper, der er der prøver at komme ind lige nu. Nej, jeg prøver lige at holde op med det der. Så var det jo dig. Ja, selvfølgelig var det det. Jeg prøvede bare ikke at komme ind, da du spurgte, om det var mig, der prøvede at komme ind. Jeg holder altså, bilen. Jeg kan ikke komme ind og så gøre noget herinde. Men så skal jeg se, hvad jeg kan komme ind. Kør ud derfra igen. Så står bare, der er closed. Ja. Det er fordi, den er closed, jo. Hvorfor fanden er den closed? Det ved jeg ikke. Han er død derinde. Der var en her før mig, da jeg kom. Så finder jeg jo bare en anden en. Nu er der i hvert fald waypoint ned til en anden. Ja, så tager jeg bare en anden en. Hvad jeg skal mene her? Kasper, stans. Her nu står der op, person. Han er død. Nej, hvorfor er der waypoint derhen til nu? Han dør, hver gang I kommer ind. Hvem?
Ja, ham der manden der. Det er lige meget, hvad jeg vælger, ikke? Jo. Ja, ja. Det skal bare du skal bare vælge en anden farve. Jeg kan ikke... Hvad? Sådan. Jeg prøver at komme ind, det kan jeg ikke. Jamen, du skal prøve bare helt tilbage. Ja, Steffen, kan du ikke gøre det så? Det er nemmere. Jeg kan godt gøre det. Så når jeg kører ind for at prøve... Speedy skal er tage din, så. Ja, så prøv. Står du stadig, du skal med til Los Santos? Ja, vil mig gøre. Ja, så hopper vi ind i den her bil. Gå til facility nu. Hvem ved, der springer lige i luften? Prøv lige at køre som en gade nu. Jeg hørte det godt. Ah, fuck, ej, de kan Steffen. Ikke styre sig selv nu, når I skrider. Nej, det er løgn. Jeg røg ned. Nej, det er løgn. Hvad nu? Det er løgn. Hvad nu? Ja, jeg røg ned af bjerget. Åh, helvede, jeg ramte et hum. Ej, hvor er det træls. Hvem skyder? Er bilen død? Ja. Nå, der kom du, Nikolaj. Nå, jeg ved ikke lige, hvor fanden de har tænkt, så vi skal skaffe den. Nej, den virker jo ikke ned i vandet. Jamen, hvad skal jeg gøre nu? Altså, skal vi starte det forfra, eller hvad skal vi? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige prøve at gå ind. Jeg synes, det er hver gang, du går ind til tuneren, så er han død. Så virker den ikke. Ja, præcis. Nej, det gjorde den ikke sidst med mig. Og det er ikke meget, der gjorde det. Ja, okay, jeg kan så meget ikke få løg, jeg fatter hat. Jamen, jeg kommer ned til lige om lidt, så kan jeg godt gøre det. Wow, lad lige være med det der. Hun vil have din krop, Steffen. Det er sådan, han vil have det. Hun vil have en sådan, hun vil have en. Op i hende og røv! Nikolaj, jeg er nede ved tuneren der ved Michaels hus, der. Aha. Ja, Steffen, kan du ikke lige køre ind i tunen, den der bil der? Nej, jeg gør det bare bagefter. Skal jeg bare køre, så? Jeg kan bare køre, lige, Steffen. Du skal nok lige prøve at køre ordentligt på vej op. Speedy, tag den her. Ja, jeg havde tænkt på at tage den her. Speedy Gonzales. Steffen, er der, kører lige der? Ja, måske pas på, når vi kører op ad bjerget. Det... Jeg ender aldrig godt. Ja, for dig ender det aldrig godt. Nej, det gik galt én gang, mand. Det én gang, det er ikke aldrig, eller? Altså min... Med mig der kan jeg bare få den op på et sekund. Det kunne jeg have gjort med den anden. Jamen det var fordi på vej op, og så lige pludselig da jeg drejer, så kommer der et hump. Steffen, lige så gang vi kørte missionen med ham der udlændingen med. Nå ja. What you doing? Og så skrev du bare, det er fordi det er glat udenfor. Prøv at køre nu i vandet, Steffen. Ja, det gør jeg også. Her i weekenden, der spillede jeg med tre tyskere. Jeg kom hernede hurtigt med den. Ja, men du er fandme også tæt på vandet. Hvorfor er der ild i dækkene? Ja, der er også lige gået ild i mine dæk. Jamen, der sidder en anden fucking hacker herinde, så. What the hell? Ja. The luxus delivered. Jeg tror, du skulle så gå ud af den. Så springer min kraftede med i luften. Ej, det er løgn. Jeg får stress. Der står, at de har leveret jo. Der skulle kun leveres en. Jamen, vi fik jo 3 ud af 4 før. Ja, kan det være, han er vildt i kunne der, fordi han sammen med have menu på. Jamen. Men vi er vist færdige med den her nu. Kun én skulle leveres, fordi vi manglede kun én. Steffen. Ja? Kan vi godt lide Skittles? Skittles? Ja. Ja, så Skittles pølser. Det kan jeg godt. Nej, det er... Ja, du ikke sætter dig i en kasse. Slik. Hvorfor, Nikolaj? Jeg har lige købt 2 kilo Skittles i dag. I Duskland? Ja. Nice. Hvor skulle jeg ellers købe det? Ja, det er også lige det. Alle hop ind i den her. Hallo, drenge, hop ind i den her bil hernede. Nu har jeg lige taget den her frem. Lad være med at komme ned. Lad være med at komme ned! Det er en lang køretur, puh! Pis nu væk på den drap her! Prøv at tænke, hvor mange gange vi har gået op ad den drap her. Ja, der er Kasper. Ja. Short space. Ja. Spore chase. Jeg kom foran igen. Kasper, han er overhængt. Hvor langt er han lige op til toppen, mand? Jeg synes, det er løbet langt op. Det er fucking langt.